Mit helt klare mål er, at jeg gerne vil være blandt de allerbedste i hele verden. Og det kræver hårdt arbejde, både i forhold til min sport, men også på mit studie. Jeg hedder Noah, og jeg er på landsholdet i karate. Jeg har lidt en svaghed for de elever, der er udfordret. Så det, der driver mig, er lidt at se, hvordan jeg kan rykke på dem, når jeg er ude i praktik, som jeg er lige nu. Og komme til UCN og for en stund kunne have fokus på at være sammen med nogen, der ikke laver karate. Det er ret for mig. Og kan få lov til at sætte mig og snakke om det faglige, men også være der for det sociale. Og komme fra Sønderbroskolen og Tudegade til en UCN nu som elitesportsudøver. Der har studiet været utrolig forstående, fordi jeg kan passe min skole samtidig med, at jeg også har min sport, og det sætter jeg utrolig meget pris på.